Det er den tilbage. Det er sgu fint. Hvad, er der nogen, der har noget want på mig? Vi kører. Nå, men vi er på Harry, der er det. Er I indenfor, eller hvad? Ja, vi er inde. Han kommer til at ringe nu. Ej, come on! Løgn, hvad fanden laver folk, altså? Altså, seriøst. Prøv lige... Vi skal ud. Prøv lige at forklare mig den der. En gang. Jeg må tage shot op en slinky. Det er nødt til alle sammen at lukke ud for. Bye bye, Joe Pops. Seriøst, altså. Minimum. Åh, men det var da waste of time. Så det ville noget. Nå, kom ind igen. Jeg må have resistet den der, jeg tog 0 damage. Det er resistet noget. Det er kun halvdelen af Rave, der har rørt. Ja, jeg ved ikke, hvad folk laver. Der blev sagt, vi kører, så folk hjælper. Ja, men altså, det er også rimelig visuelt. Det er trods alt et spil, hvor der sker ting foran en. Det bliver sådan. Hvis I er inde i Reddit og har masser af wallbots, så kan I bare logge ud. Men alle skal ikke logge ud. Der er ikke en, der lige kan blive inde. Det er Brons er indenfor. Vi er inde nu. Wallbots. Ja. Wallbots? Nej, det kan du godt skyde en pil efter. Okay. Fik det reddet stinky. Hvor meget tog du skade? Ja, det er ikke mega annoying at tænke på. Er det har beholdt mit fucking tank gear på. Jeg skiftede lige før jeg gik på den. Er der mest andet vand, Thomas? Men tænk sig, et mob er farligere end hele evig nedtur. Det er det, der er mest af noget. Ja. Det... Det er lidt skridt. Jeg håber ikke, at det står en stream i gang, ja. Hvad? Arme. Du ikke noget at sætte din stream i gang. Det er sgu, det var simpelthen den første, den der. Det skulle aldrig troet, jeg skulle opleve. Jeg skal nok lave et highlight senere. Det er en falske Harry, det her. Nå, du skal have en souls, ja. Vi skal have alle bossen engang, i alle grupper. Kom. Lad. Log ind, så. Ja, log ind, hvis I er logget. Hvad er andre mange helsesting, så tøjt? Det gør man nok nu. I går med på, at den skal mandre på en sted, der gør os. Bare dø. Eller hvis alle DPS'erne er klar, så skal man bare dø.